Man skal bruge 300 hestekræfter, store mængder gylle og et stykke bjarne. Så kan man køre gødning ud på en bornholmsk mark. Bjarne Madsen er maskinfører på en af Bornholms største gyllespredere. På en god dag kan den sprede over 1000 kubikmeter gylle, og den gør det på en helt speciel måde. Den gør det nemlig lugtfrit. Bjarne, hvordan er det den her maskine får gylden ned i jorden? Der er havnen herude, hvor gylden så inden fra maskinen kommer ud i alle slangerne, og så kommer gylden ud hernede under og bliver dækket med jord næsten med det samme. Og derved mindsker vi lugtgenerne. Og der er det nok lidt en lille dreng, der kommer op i en, når man får så mange hestekræfter under motoren. Og så fylder den også noget, når man kommer på landevejen. Jo, der er nogle af bilerne, der trækker lidt til siden. Hvordan føles det? Det kan være en lækker følelse. Bjarne, jeg synes, det er et flot køretøj, du har. Må jeg prøve en tur? Ja, lad os tage en tur og se. Vi går op og prøver. Bjarne, hvordan er det, jeg styrer den her? Du tager gearstangen, løfter op og kører fremad. Ja. Så kører den. Men nu skal vi først lige have den over i sporet. Ja. Det må vi se, om jeg kan finde ud af. Så skal jeg starte med at løfte op. Løfte op i gearstangen, ja. Og så fremad. Vi prøver. Så bare fremad. Hold du fast. Yes. Rasmus. Ja. Jeg klarer det fint, tror jeg. Det er første gang. En lille smule af gas.